Jeg brænder for den kristendemokratiske politik. Brænder for at være med til at ændre de politiske rammer, så du oplever større menneskelighed, mere tryghed og større respekt. KD har brug for din stemme. I fællesskab når vi et godt resultat. Er det ikke stemmespild, møder jeg nogen, der siger. Nej, for det er større spild at gå på kompromis, og så egentlig stemme på en politik, som du ikke går ind for. Desuden så tror jeg, at kristendemokraterne kommer ind ved næste valg, eller bliver genvalgt med din stemme. Men du spørger måske, er det ikke kristne politikere i andre partier? Jo, heldigvis, men de skal jo ofte indordne sig under partidisciplinen. Vi må stå sammen om de kristne værdier i vores samfund. Familien er samfundets vigtigste fællesskab, for er der trivsel i familien, så er min påstand, så trives Danmark. KD's slogan er pengene eller livet, måske lidt provokerende, men det gælder ikke om at blive rig på penge, men at du og familien må trives, altså få det bedre. Det drejer sig om livskvalitet. Alligevel er der mange småbørnsforældre, som lever et hektisk og stresset hverdag. Derfor har kristendemokraterne foreslået en såkaldt familielivskonto, som kort sagt betyder, at forældre kan forlade arbejdsmarkedet op til et år. Betalingen hertil kommer fra ens egen pensionsopsparing. Jeg vil gerne henvise til KD's hjemmeside, hvor du finder kristendemokraternes politik på alle politiske områder. Og slutligt så vil jeg sige, at vores samfund har brug for ægte politisk lederskab, hvor der er plads til et menneskesyn, hvor mennesket kommer før systemet. Så stem på kristendemokraterne, der er brug for det.